så er vi klar til at reagere på den tredje video her i serien. En serie, hvor vi reagerer på lækkerheden her, ikke? Og ja, det der skete, altså den første video var der ikke nogen problemer med det med røde kort, så den anden video her, legendariske redning på mållinjen, der skulle jeg redigere alt muligt i den, før det virkede, YouTubes eget redigeringssystem. Det lykkedes heldigvis, så hvis der kommer nogle momenter i den her video, hvor hvor jeg skal sige noget, og det så lige pludselig, det forsvinder, så fordi det er blevet klippet ud. Ikke? Der blev klippet ud sådan 5 sekunder her, 6 sekunder her, 4 sekunder her. Ikke? Så det må man lige leve med. Men vi håber, det virker. Ikke? Umulige straffesparksredninger. Vi kører. Vi kan ikke lyde på det, det kan man ikke, men vi kører. Sådan. Lad os se. Ronaldinho. Oha, den så vi også i går, den her. Ja, det er den der, ikke? Han redder den der, ikke? Og den så vi også, det var der også en anden der. Trippelredningen der, ja, den så vi godt. Den var også med den anden, ikke? I mållinjeredninger, ikke? Først redder han der, og så den anden gang, og han kommer og redder den også den tredje. For han kommer der. Det er vanvittigt, ikke? Portugal mod England. Og i strafferedningen. Ja, det ved jeg ikke. Hvorfor har han handsker på? Skal man ikke have det egentlig? Øj, det går sparket ind mod manden. Det er rigtigt. Hvorfor har han ikke noget handsker på? Så er det... you shoot down the middle, you shoot... I know. Yeah, I know. Ikke? Hvad gør han så? Ja, der er stress på kanalen. Så sparker han i midten. Det var dog også bare... Han var helt psyket. Nej, han var helt psyket. Den ups. Men nej, han var helt psyket, Roma-spilleren der. Nej. Shit, det var ikke den der også. Det var helt væk. Sparker midt i den der, det var helt mærkeligt. Hvad gør han så? Og den der, og så kommer den der, og den sidste redde forspilleren. Ja, okay, dårlig sparket. Den anden redning er fin. Første var nem, ikke? Det er rigtigt. Det er 2008, mine damer og herrer. Hun er aldrig med et dårligt spark. Det er så dårligt, det her. Ja, 2009, jeg kan ikke huske, hvad den 2009 lige nu. Nej, Ronaldo, det er dårligt. Og John Terry, ups, han glider, det rigtigt. Da John Terry glider der, der vinder United Champions League. Og det var sidste gang, United vandt. Og de kommer nok aldrig til at vinde igen. Men John Terry, han glider i græsset helt væk. Ja, det var ingen ved at bane. Ubehageligt. Og så vandt United Champions League, men det kommer aldrig til igen. Det ser svært ud, ikke? Ja, Ronaldo, han er selvfølgelig ked af det. Han er glad. Ja, du kan miste straffe. Sådan kan det gå, baby, ikke? Det var ærgerligt, ja. Værste af dit liv, ja. Det var det så ikke. Hvad så? Hvad dømmer man? Han tager benet op der. Ja, han løfter benet. Det er godt lavet. Det er smart. Det er godt lavet. Ej, okay, nu overdriver de også lidt med bicycle kick, men det skal man også, du ved. Det bedste kontra, det er, hvis man overdriver, du ved, hvis man råber og skriger og så videre. Det elsker børn og så videre, ikke? Og der er mange forfans, er jo meget barnlige, du ved, så de skriver ikke, saksesparksredning, du ved, ja, det var der ikke, det var flot redning, men det var ikke saksespark, der overdriver det, men det skal man også i fodbold, det skal man overdrive, ikke? Ups, hvad? Ej, det skal vi lige se igen, okay, dobbelt stolpe, og så ind i målmandens hæl, ja, det var fandme vanvittigt, ja, det var fandme vanvittigt, det var helt rigtigt, det der, nå, hvad så? Hvem er det her? Det ved ham kender vi ikke. Ja, hvad så? Oj, hvad er der? Og så får en ny straffe. Ja, det var voldt. Det var helt smadret ned, jo. Der var voldsomt straffe, jo. Og hvad så? Ej, var det dumt. Ja, det var dumt. Det er rigtigt. Det var EM. Det her, det var EM. EM 20, som spiller 21, det er rigtigt, han sparker herover, ikke? Han sparker herover. Det er simpelthen sikker på. Han sparker derovre og brænder, og så går Schweiz videre. Fuldstændig vanvittig kamp. Fuldstændig vanvittig kamp. Jeg streamede, vi lavede watch-along på den der, du ved, ikke? Fuldstændig vanvittigt, ikke? Frankrig kom foran 3-1, og jeg slukkede stream, jeg tændte stream igen, da Schweiz var på 3-3. Fuldstændig vanvittig kamp. Det var den, ikke? Og han brænder en barbe her, han brænder herovre til venstre, ikke? Ups. Pege derovre, og sparker han til venstre. God ordning. Det var ærgerligt. Schweiz døder. Shit. Det var bare rigtig lækkert. Champions League finalen.
Er det straffe her? Hov. Det kan jeg ikke huske. Men det er også mange år siden, det her. Jeg kan godt have Chelsea vandt. Ups. Tjek redder for Robben. Det kan jeg ikke huske, det her. Jeg kan godt huske Chelsea vandt. Det kan jeg ikke huske, det straffe der. Redden der. Ja. Er det og så pande shootout. Ja, okay. Sparker derovre. I midten. Det der måske helt mærkeligt ud. Det var hovedet, den der. Den var fremragende. Og så igen. Han har styr på det. Shit, man, han er jo stoppet lige jo. Og så igen. Han redder det hele. Han redder fem straf i kampen. En i ordinær spilletid og fire på strafspark i turneringen. Okay, Milan Torino. Drama sidste minut. Donnarumma, guden, nej, hvorfor har han skiftet ham til PSG? Prøv at se, han var 16 år, da han debuterede for Milan, tror jeg det var. Han kunne være den største, men han kunne blive den største Milan igen nogensinde jo. Han kunne jo have spillet i Milan i fuck, altså okay, det er svært at slå med din, han kunne spille der i 20, 25, 24 år, hvor han spillede i Milan. Han kunne spille 16, da han blev 40, jo. Han kunne spille 25 år i Milan, hvis han var rigtig genial. Men han valgte penge i PSG, det er så ærgerligt. Det er så trist, ikke? Donnarumma, det er ærgerligt. Det er jo lidt. Godt redde, baby. Sikkerhed. Prøv at se, hvor lækkert det kunne være. Men ja, penge betyder alt, det er klart. Hvis jeg scorer, så kommer Italien til VM. Ja. Bedst pandetækker i world. Ja, det ved jeg ikke, om det er. Han laver de der gedehop der, ikke? Best saver in the world. Ja, han laver det der gedehop der. Ej, altså, jeg ved ikke, om det er smart, det der gedehop der. Det er rigtig så grønt derovre, det er rigtig så grønt med fødderne. Nej. Han må stoppe med at lave det der hop der. Jeg synes simpelthen, det er for dumt. Jorginho igen. Han laver hoppet igen. Jeg synes, det der hop er dumt. Det må jeg sige. Jeg synes, det er uintelligent. Det er det. Det er virkelig uintelligent. Det er det sgu. De har regnet noget nu. Det der. Det er sygt, det der. Fordi at, når en markspiller kommer ind, de kan stikke stå på mål. Det kan man godt i livet, det kan man godt, når man er barn og sådan, det kan man godt, men altså, de kan jo slet ikke, du ved. I en markspiller, han kan jo slet ikke, ja, han kan jo slet ikke være mål, men det har han jo ikke i sig, jo, vel. Så det er sygt, det der. Man har også set, at markspilleren kommer i mål nogle gange, det ser så dumt ud. De er helt patetiske, når markspilleren kommer, de kan slet ikke kaste sig, du ved. Det er jo klart, de træner på det højeste niveau, du ved, ikke? Må man træne på det højeste niveau, du ved, det kan markspilleren kan slet ikke, du ved, vel. Det er klart. Kæft, den gode mand. Det er sygt, det der. Okay, Firmino før Liverpool-tiden. Jeg ved ikke, hvorfor det var quiz her. Og der. Stolpen! Den var også med en anden, det er rigtigt. Den var også med en anden. Jeg vidste bare ikke, det var Firmino. Nej. Så rammer han stolpen der. Og så igen to gange på stolpen. Og så kommer han ud der. Ja, den var også med i sidste video, den her. Det var den. Nej. Shit, en hoppegede, mand. Shit, hvad laver han på sådan? Må han det der? Shit, hvor han danser. Shit, må han godt det? Oj. Rammer ind. Ej. Og så med hovedet også igen. Det var helt sygt, det der. Det var helt væk, det der. Kæft, det var fire gange. Ups, the face say. Godt redde med hovedet. Ja, det har jeg faktisk aldrig set, det der må man redde med hovedet. Det har jeg aldrig nogensinde set. Det har jeg aldrig set før, det er helt væk. Ja, og den der, det er fake, jo. Det er jo fake. Den der, det er jo ikke rigtigt, det er jo fake. Det er. Jeg har også set det mange gange. Ja, det er jo fake. Ja, det er fake. Det er jo ikke rigtigt. Jo. Det er jo ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Shit, man, det går godt, den der. Helt op i hjørnet. Ja, den er selvfølgelig fake. Det er klart. Det er selvfølgelig fake. Jeg har også set den 1000 gange. Det er også derfor, de vil give hurtigt videre fra den, ikke? Det var bare flotteri, ikke? Straf her igen. God redning. Og så igen. Og så fyrer han den 20 meter over noget. Nej, hvad laver han dog? Fyrer den 5 meter over for det. Dumt, man. Okay, Valencia mod Bayern. Og det er back in the day. Det var dengang, Valencia kunne noget. Det er rigtigt. Det kan de så ikke mere. Oliver Kahn. En redning. To redning i midten. Den går du stand op på overliggeren. Den går du stand op. Ja, Champions League det her selvfølgelig. Den går du stand. Den går du stand der. Tre redninger for Karen.
Bayern vinder Champions League. Ja, han var vanvittig klar, det var han. Åh, det er den der din i den der. Det er den helt syge, den der. Så jeg synes, det er rigtigt. Han brænder den der, og den der, og så går det op og score. Og så går Dini op og score her. Dini, ja, det er måske en af de mest berømte klip i fodboldhistorien, det her. Ja, det var fuldstændig vanvittigt. Han redder den der med fødderne, og så igen. Det er rigtigt. Det var helt sygt, den der. Det var det. Det var helt, helt sygt. Det var det. Ikke? Det var fuldstændig vanvittigt, ikke? Og så recommender den her video, den har jeg reageret på, ikke? Så ja, det var okay. Jeg synes ikke, den her video var lige så god som de andre, du ved vel. Men det var stadig meget sjovt at se de der straffe. Redninger, ikke? Skal vi se, hvilke video vi skal se næste gang? Jeg kan kigge på, hvad vi skal se. Ikke? Næste gang, så er det... Det er, hvad hedder det? Det er den her, ikke? Mål. Hvis det blev filmet, så ingen vil tro på den, vel? Og så skal vi se her cheating og alt muligt, ikke? Det er meget sjovt at se på det her gang imellem, ikke? Vi fortsætter selvfølgelig også med den normale fodboldcontent. Vi håber, at jeg ikke skal redigere den her video. Men hvis jeg skal, så må vi redigere den, indtil den er der. Ellers kan også gøre, at videoen ikke kommer op, hvis der er 20 passager som i videoen, som jeg ikke må lægge op. Men vi prøver i hvert fald, ikke? Like videoen, hvis vi skal lave flere af de her videoer, ikke? Man kan ikke kommentere, vel? Men like videoen, hvis vi skal lave flere af de her videoer, ikke? Hej.